satan! Fortnite-mæres. Ny zombie, eller hvad? Er der så en Midas-boss nu? Da fuck. Okay, så der er nogle nye for zombier, ligner det som svæver. Join them. Okay, jeg forstår ikke noget. Oh, en ny skoldtrooper. Og der er en fish-stick med skoldtrooper-style også, what the heck. And stick around for the afterlife party featuring Jay Balvin. Ah, dem er altså lidt ikke med de der. Oh. Defend against the horde, or you will find yourself joining Midas Shadow Army. Okay, så det er nogen form for nye zombier. Oh, jeg får nye ting. Det vil jeg gerne. Der har jeg fået til Bushranger, har jeg fået noget, og så har jeg fået Bobo's Watching. Okay. Og den er faktisk lidt nice, den style til ham her. Den vil jeg lige på. Og så busken, han har fået en efterårsstyle også. Ja. Okay. Nice. Fortnite mere. Nice. Og en ny lobby også. Okay, fedt. I candy. Okay. Kan man se, om man får, hvor de der challenges der? Det kan man ikke. Man får bare XP, eller hvad? Ja, okay. 40. Mega chat. Man får et rap. Okay, kan man se den? Det vil jeg gerne se. Okay, den er meget clean. Den kan jeg godt lide. Den er faktisk mega fed. Okay, fedt nok, fik nok. Og så om 3 dage kommer noget andet, om 6 dage kommer noget andet. Altså det var noget XP. Det kan man godt bruge, når man gerne vil lige 220 som mig. Men jeg tænker, at vi skal egentlig bare i gang. Jeg har stadig ikke fået den der Daredevil skin, har jeg? Nej, der er ikke. Okay, fedt. Så meget for øvrigt access, hva'? Jamen her. Nå, han er der. Okay, og så får man style til, om vi se et eller andet. Jeg tænker, vi skal sgu bare i gang. Helt fuck det her. Jeg ved, har du set det? Nej. Det er jo ikke bare et game mode. De har fucket hele lortet op igen. Når man dør, så bliver man et spøgelse, og så er man i live igen. Så det er 200 spillere der. What? Nyt PY, det er vel Midas, det er bare Midas, eller Agency, der er blevet lavet om. Ja, det er bare en ruin. Okay. Jeg kan godt lide musikken på bussen, det er den her savnet. Den er også pænt billede. Ja, det er rigtigt. Åh, det er lillet. Vent til vi kommer tættere på jorden, så kan du ikke se en skid. Kan jeg jo ikke nu. Nej, tonen kommer nu. Jo tættere på jorden, du er med to. Åh, nej. Er det sådan et spøgelseshus? Det er et heksetårn, og der er sådan nogle... Kan du se dem her? Jeg hørte de her voldede charten. Har de? Ja, jeg kan ikke ramme. Dræb ham! Er knocked. Der er en oppe. Det er dig, der har våben. Har du ikke? Nej, du har ikke noget. Ja, nej, ja. Jeg synes, jeg går ned op. 70! Han blev til spil. Nå ja. Jeg tror ikke, at man kan blive knocked. Eller jeg tror ikke, man kan blive rebootet. Sikker? Nej, oh, what? Ja, han kommer som spil nu. Kan han jo. Han er her nu. Jeg kan høre ham. Ja, det gav jeg da også. Han er usynlig. Står der. Jeg kan se hans øjne. Han død. Oh, what the fuck. Nice. Så ser vi her. Whee! What? 100 meter. Og det, det så også en challenge mere, det er rigtigt. Nej, her. Det er sgu da Harry Potter. Skal vi spille Quidditch? Hvordan gør man så? Og det er bare ligesom med surfboardet der. Bare lidt sejere. Njom. Vi skal, der er slik her. Det skal jeg have noget af. Jeg gider ikke mere. Hvad er det der? Prøv at spise den der. Det kan jeg godt se, det er ikke. Hvad gør det her? Om jeg skal have en masse slik. Ja, det fik jeg der. Okay, så der er sådan. Vi kan jo selv lige tage noget slik. Ja. Der er ny musik også, når man stiger level. Ej, okay, på at tænke at lande Stark, så... Den er jo halvdelen af serveret, og så lander og så kommer de alle sammen tilbage som spøgelser. Oh my god.
Ja, men jeg er ikke match. Ikke først. Jeg vil ikke være. Jeg vil ikke vinde Shadow. Ikke først. Hvad har du? Han er 1 HP. Hans ven kommer længere bagud. Åh, der er en big pump. Åh. Kunne. Kan du få lov til at rest summon? Kunne. Han kommer som spøgelse. Ja, han ser ingenting. Ej, det er godt. Han ser ingenting. Det gør han nu. Sådan. Han er død. Sådan. Nej, hans ven kommer som spøgelse. Nej. Nej. Det er så fucking dum. Okay, så nå, men jeg klarede den. Det er den nummer 1 af 3, så. Men hvad? Eller hvad? Nej, det tæller ikke. Man skal jo suge sig. Du må ikke blive dræbt. Det kom. Nå, wait, hvordan så, siger du? Du skal hoppe ud og dø af fall damage, eller dø af din egen nades. What? Ja, der er simpelthen ikke, men du må ikke suge dig. Det er ikke at blive suget. Det er jo en, lyder som en rigtig god idé, det her. Det bliver vi aldrig træt af. Nej, det er det hver gang, man dør nu. Hvad sker der lige at se nogle streams senere med folk, der brokker sig? Det kan jeg godt se. Anden sås imens. Mm. What? Det lyder mærkeligt. Musikken er mega... What? den skal... Ej, okay. Det var tre ben, det var sådan nogle... Og vent, jeg har en mission, vi lige skal klare. Vi skal hvad? Finde en bil, og så skal vi køre den op i en rift. Kan du det med sådan en Shadow? Ja. Kan man køre biler imens? Ja. Er det det, man kalder en spøgelsesbiliste her? Der er to derhen, men jeg tænker, vi skal ind i sådan. Ellers så skal vi... Alle vores spøgelsesvenner er inde på midten. Ja. De kommer ind på midten. Jum, the ruins. Nu er lige spøgelsesbiliste til at vise alle sammen, de er derhen. De er en bil. Hvordan bruger du spøgelses... Ja. Nå, det er den, okay. Er der sådan er der en boss her egentlig? Der er nogen, der sagde, der var. Jeg har ikke fundet den. Angrib! Er der skot? Er der cracked? Nej! Skal du ud? Det er jo Midas drumgun. Godt så. Vi har noget, vi skal prøve at skot. Vi skal lande det nye sted der så. Man, han har skot. Oj! Lever mig. Det var... Ja, det navn skal jeg sgu ikke prøve at udtale. Åh! Oh! Ui! Der er to tilbage... Nej, wait. Der skædes. Spis drømmegunnen! Eller gør det der. Åh, han er low! Nej! Åh, det er fordi du spiser slik. Åh, det vil jeg også gerne have. Det er faktisk mega clean, det rap der. Skal lige på dem alle sammen. Fly over. Hvor fanden nu... 2 sekunder. Brandalarm går i gang. Det er nok bare fordi de er bagud i køkkenet, men vi skal lige tjekke. Bare lige for at være sikker. Vi er gut. Der er ikke ild i huset. Men altid sådan lidt. Man ved godt, der ikke er det, men man skal jo lige alligevel lige reagere. Det er man jo nødt til. True. Det var rigtig akavet mod at dø på manden, men man får dog til at gå ud og kigge, om det brænder. Nej, de plejer at bage. Oh my god. Han er der. Og fucker kommer selvfølgelig der. Man kan jo ikke sikre på dem her. Jeg blev en shadow nu. Ja, altså... Man kan jo ikke... De er voldhurtige, de der dumme spøgelser. Man kan jo ikke... Kan jeg dræbe dig? Jeg er død. Jeg ved bare, det første så jeg kan sige, når vi skal der. Ja, vi skal lige lande på midten. Vi lander lige... Vi lander lige derovre. Ja! Det... Den er du selv om. Ja, så lander han der, og så kan han komme tilbage til os. Der hvor vi er. Det er jo kommet og dræber som spøgelser. Ja. Nå, kan man akse en teammate? Det tror jeg. Jeg kan ikke se Holly. Hvor fanden er Holly henne? Er det hovedet Holly? Det er Holly, det er Holly. Jeg gik efter min vange. Ude foran hver hus er der en krukke. Okay. Han er skjort. Der er ikke mats. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg har glemt, at jeg ikke har nogen mats. Hvorfor har jeg ikke far? Oh my god, jeg har åbent 2 kister. Hvordan har jeg ikke mats? Jeg vil komme af Shadow! Hvad er den bimse? Den i midten. Er det dig? Nej, det er ikke det. Det er dig. Hej bimse! Du kan angribe mig! Hej bimse! Det er lækkert det her, det vil vi gerne. Nej! What the fuck? Det er Fundox skinnet her, har fået ny style. Har det? Det der med græskarhovedet der. Det er guldgræskarhovedet. Ja, det er stadig grimt, men altså. Det vil han blive glad for. Ja, det vil han rigtig glad for.
Kan du lige markere det, for jeg kan slet ikke se, hvor... Nej, det er skide godt, skide godt. Man kan ikke se det, altså det er jo... Hvis man kan lave snestorm, man kan ikke se en skide. Jeg skulle ikke spille lige nu. Jeg husker på det gamle map sådan i sæson 8 eller sådan noget, efter han har spillet, jeg ved ikke, mange sæsoner. Så siger jeg, så er sådan en game mode, hvor vi kunne se kortet. Og så siger, skal vi lande... Ja, så ikke, hvor selv var. Ja, præcis. Og vi har bare købt landet selv i 5 fucking sæsoner i stedet. Og det er der, man landte næsten hver eneste game. Eller ikke, yeah. Enten der, eller tiltet, eller plæsen måske, det var det. Går spiser de slik? De skal I lade være med. Det er det eneste, hun laver, hun går bare og slik. Nå, der er hun alene. Hun er død. Hvad er det? Jeg kan se nogen ude på broen. Hvad er det? Hvad er det? Bimse, hvad er det? Hvad? Hvad er det? Jamen, da. Hvad er det her for noget? Der er en på mig! Jamen, Bimse... Død. Nice. Hvad var det her for nogen person? Det var hendes, mens der var herude, eller hvad? Nå! Hun droppede en pistol hver. Så har hun noget mere thermal, det vil jeg rigtig glad for. Sådan da, jeg har spist noget nok candy nu. Så får jeg noget rap. Yes. Han har ham fra skjoldet. Ej, han tror jeg, han skyder også den her. Han er meget low. Ham, nok den ene, du har med stak af før. Han er meget gerne op. Low, track, low. Nice, de kommer tilbage lige om lidt. Og kan man få en spøgelse til at danse, mon? De danser begge to. Men han har 1 HP. Han er død. Kæft fuck. 9 spøjelser. 13 spøjelser. Jeg kan godt lide det lille ikon, den ligner det der fra Pac-Man. Spøgelserne. Ja. Yeah. Han hopper op i hovedet på mig. Cracks. Nice. Han den anden hopper også. Han er cracks. Low. Død. Det er vores omgående, det er. Ja, den ligger der. Okay, den er sådan helt lille. Den har det der rap på. Men er det spiller, eller? Det er... Ja, jeg er død. Cracket den ene, mand. De er begge to i HP. Yeah. Jeg kom ned og hjælp. Oh, fuck, de er på en på mig. Fuck, du. Det var en for Det er ham der, det er Twitcheren, der kommer ned og nakker mig og third party af mig. Vi skal vinde som spøgelse, Bimse. Det er missionen. Der er også en robotter her. Og jeg er low. Fuck! Ja. Jeg fik et spøgelse. Der er også en udenfor. Og der landede et spøgelse. Ja. Han... Okay. Han fedtede først. Hvor er det? Der skal fart på her. Okay. Hvad er indsatsmedarbejder bare bygninger? What? Okay, det vidste jeg ikke. Der er 3 spørgsmål. Yeah. De slog én gang og smadrede metalvæg. Der var selvfølgelig ikke helt færdigbygget. Men what? Okay, så man ikke har stikket bag mure. Oh my god. Jeg tror, vi holder en strategisk pause, Bimse, inden vi begge to bliver fuldstændig tiltet. Det er værste gang lort, jeg nogensinde har set det der. Ej, det tegner ikke godt. Det vil jeg gøre ret i. Skal vi lige aftale, at man ikke må markere, hvor vi lander? Nej, det skal vi. Ved hvad? Nå, så vi kan finde du kan ikke se en Halloween-bus og alt muligt. Ja, det er fedt. Så hvis bare man kunne blive heroppe hele tiden, og ikke skulle på mappet, så er det da mega fedt. Og der er mange lyde her, vil jeg sige, hun var min første års indtryk. Hvordan var der ingen? Jamen, nok er ikke nogen der. Åh, der er sådan en shadow ting. Oh my god, jeg blev lasered. Der er en eller anden tæt på mig. Jeg synes, at skipper eller sådan noget. Ja, du blev skudt af hævlen til. Han sniper mig. Jeg er din teammate, så det var lidt mig og kønne, der gik i magt på dig også. Men jeg må ikke samme ting op eller noget. Ja, du er useless. Hvad kan jeg? Du kan slå. Ej, der er en drum gun. Den æder vi da lige. Ja, det er godt. Du kan spise ting på for det. Ja. Der er faktisk ret mange spøgelser i det her game. Der er da no way, at de kommer til at nakke os. Vi har jo kun 9 liv, så det er et pump skyld, det er meget
tweetes. Jeg vil sige, det er nemmere, når man er så mange følelser, der går sammen. Ja. Yeah. Mig og kønnesdelen, der ligger alle. Alle er det, og så er vi sådan os og to andre, og så er man bare fucked. Altså, der er... Er der 18 spøgelser? Ja, 18 spøgelser, ja. Yeah. Hvor er målet henne, Bimse? Vi skal lige have, Nej, vi skal lade et mål, da. Ellers kan vi jo ikke spille bold. Ja, det er true. Da. Det er Lionel Messi. Åh, han skyder. Han skal ind i garagen. Ej, jeg misser bolden. Okay, ind over. Vi skal... Ja, ind. Ej, du misser bolden. Oh, fuck. Nej, er det blevet skudt. Kommer! Ej, jeg troede, du fik ham med det der. Bims, han ser ingenting. Ej, blinde apparat. En til død. Stadig ved holdet. Jeg spekter dig ikke mig. Jeg spekter dig. Vi kan kun spekter til dig. Åh nej. Nightmare Royale. What? Easy. Første win, vi har fået. Ja. Okay, det er klart nemmere i squats. Kom og hoppe også på den her squats. Den ene er low. Ham nede her er nede og low. Åh, jeg kom til at æde den igen. Den er det, du har Han er ramt 20. Ikke lad dem først, mand. Drenge. Don't let them, drenge. Nej, nej. Save ham. Han står syn her, vi har stået. Fuck. Nice. Man kan høre, når der er en af syn. Nej, det vidste jeg ikke engang på. Det er det, ligesom, man ikke kan reboot kampen. Ja, det er med det. For så skal jeg sidde, altså, det er ligesom på det gamle map, nu skal jeg sidde og vente. Det er sådan lidt... Det er lidt... Hvad? Nå, ja. Meget base damage har den. Den har base damage på 50. Ja, okay. Men det kan godt være... Ja, det kan godt være den one-shotter. Dobbelt. Ja. Maybe. En kus til dig, Bimse. Og jeg mener ikke en grim pige, men... Ja. Værsgo. Hold den. Ej, det er ikke engang en Rocket League beat med det her. Nå. Ja, yeah, men jeg kan ikke se, hvor folk er, så det er sådan lidt... Ej, man skal sgu virkelig have de skarpe briller på. Ja. Yeah. Er der en der? Der er en box. Jeg er bare bygning. Ja, jo, der er en der, du er ved siden af den. Okay, så der skal være noget. Han er ikke sikker. Nå, den skal også Bimse også lige af. Husk at bygge dig helt ind den der gang. Ja, nå, ja! Nu lukker du bare en minecoin tid. Det var da dig, der lukkede minecoin tid. Så skal vi lige sige, at du er god ved holdet? Så er I nede i volden? Nej, der synes jeg lige, vi skal sige, at Bimse, du er en god dreng. Han ser meget forvirret om det her. Det er Dirty Cornflakes. Kom igen, Dirty Cornflakes. Forvirret der nede her. Ah. Stakkels menneske. Oh my god. Men chokker vand fra bus? Nej, okay. Nej, dominert. Han havde ellers 9 UOB. Jeg tror bare, han skød i chok. Jeg tror ikke, han... Jeg tror også, det var ikke planlagt, tror jeg. Jeg blev lige skudt den anden vej. Det gjorde du også. Okay, det er hyggeligt nok. Der var også en spiller under. Chok, fan. Han venter hovedet. Han har skjort on big pump. Nok den ene herovre. Hvor er sej? Han er der, hvor du... Sakke, vi skal lige gå igen. Så grim. Jamen, vi skal lige gå igen. Vi mangler allerede Bimse. Jeg er nødt så man ikke kan spotte lame mere. Det er det game. Ja. Følg med toget. Har du nogensinde spottet en lame før? Gjør det der. Undskyld. Så det tager sig med nej. Så du ud igen. Yes. Så skal vi bare i hovedet på nogen nu. Der er nogen på mig. På os. Det vil jeg gerne. Lad os spise 5 stykker. Åh, det er koldt lidt. Ja. Peppermint. Åh, det er det, jeg speed. Okay. Åh, det er det, jeg kunne. Vel, det er nice. Ved dagen har det, ikke? Jo, har et ghost. Der. Aaaaaah! Var det Bimse? Jeg ramte ham på en skjold. Altså jeg griner, men jeg tager slip. Det er
Jeg skulle lige tage det. Ja, snipe mig, snipe mig, snipe mig. Så går det. Og jeg har jump. Nå, det var det, nice. Her er room, room, car. Yep. Så er det mere ligesom normalt her. Ja, det er de spøgelser. Det er spøgelsesbilisterne. Okay. Hvad er det her god joke? Den er der tænkt meget over, kan jeg godt fortælle dig. Den har der handcrafted af Kønne Gamings. Mhm. Fuck, det er forvirrende. En low. Og to. Og der er mere. Nej, væk mig! Sådan kan man så bare reboot med en, som jeg ikke kan bruge. Hvorfor er den der? Nice. Det giver jo ingen mening. Ej, det er rigtig nok. Den kunne godt fjerne. En ramt 30. Oh my god, jeg har været spøgelse mere. Der er også en, der lander op på blå og... Nej, jeg bliver snipet. Oh my god. Prøv at jeg tror, han lander på en shotgun. Kigger surt på mig. Lige... Hvad er det her for noget? What the fuck? Der var gratis XP. What? Det viste ikke, der var en ting. Det var meget tilfældigt. Jeg ved, om det så kan være et fake spøgelse med mystik, hvis man nakker et spøgelse. Det vil næsten være for OP. Ja, det lidt. Vil være pay to win. Ja, det vil det lidt. Men tror du, de har tænkt så langt? Ja, det tror jeg. Jeg tror ikke rigtigt, det er sådan en mod eller sådan noget. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Er der stadig boys hernede? Der er 30 girls. Åh, nej. Det er lidt voldsomt. Ja, det er lidt voldsomt. Ikke noget keycard. Der er chok, flere chokflæsser, så bruger jeg så lige dem. Hallo keycard. Jeg tror sgu, det er blevet spist, du. Ja. Det var ikke en SMG nok. Det kunne gå rigtig galt. Det var en fiskestang, jeg havde mit SMG for. En ned på mig. Oh my god, jeg har 4 mand. Ja, okay. Ja, jeg ved ikke, hvad der kan skære. Ja, ja. Der er mange mennesker. Mange af spøgelser. Bro. Fuck, der er mange. Det gør jeg. Oh shit. Det er alle 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jeg tror det er. Så var det resten. Jeg tror alle er 10 herhen. Ghost er kommet ind til mig. To ghost. Ja, du ved jeg. Welcome to the dark side. Åh, der er bare mange mennesker på vej efter ham. Ja, det er så død. Yep. Så vil vi til næste gang, vi spiller, og inden det her det bliver ændret, så skal vi skybase. Ja. Og hvis de sidste to var oplumpet, så er de vundet. Alt er bare... Jo. Oh. Den er det eneste, jeg godt udhører på, for det siger ikke noget. Åh, oh, shit, for at tage den der kylling-walk-ting. Hold kæft, den fest, vi har her. Sikken fest, vi har. Og hør den her. Åh, oh, shit! Vi har snippet efter. Jeg tror måske, det er den busk derovre. Var det ikke den? Eller den der, der er en eller anden busk. Åh, det er vangen! Det er derovre. Oppe er droppet, ja. Eller hvad? Prøv at høre den. Det er ham, der havde Iron Man keycardet! Nej, den bitch! Wow. Ej, okay. Det var en overgivet, ikke engang død. Prøv at bruge den her kylling i. Ja, men hvor fanden er den sidste? Skybaseren, han skybaser ikke. Det ville ellers kunne noget. Send lige clutchet. Ja. Jo, det gør han da! Der er den skybase! Gør han? Wait, what the fuck? Hvad er skybase? Oh my god, vi har tabt. Hvorhenne? Det holdet ikke helt retarderet. Ja, har minus jern. Men han er bare sikkert så højt op, at vi sikkert at det bliver svært at lande på den. Nej, der er en, der hoppet ind. Det er løgn. Fuck. Idiot. Der mangler vi sådan en... Åh, vi ville da sagtens kunne have nået op. Oh my god. Fucking, fucking idiot! Han har ingen hjerne! Samme ting op, jo. Jo, hvis man nu æder en masse ting, og man så dør lige omkring, hvor zonen lukker, så dropper man jo det, man dør med, og så kan de andre æde det, og få HP, og overleve. True. Der skal fandme spises. Wait, hernede, han er ikke flere mats. Wait, what? Okay, never mind. So bad. Det var ikke den eneste chance. Absolutely so bad, han er Wolverine dog. Ja, kæmpe. Ja.
The playmate. Han var så close, altså... så lå han tager på maten. Han startede fandme også langt inde på den skybase der. Ja. Holy shit. Med tre gutter, der farmer, så er den der, altså. Ja, true. Åh, GG.